Jeg strikker en ret, men jeg tager ikke masken af. Nu går jeg så bagom og strikker endnu en ret, men bag i den bagerste del af masken. Tager dem af. Jeg viser det igen. Jeg strikker en ret, tager ikke masken af pinden, men går bag ind i masken igen og strikker endnu en maske. Den her udtagning danner ligesom en knude, og I kan se, at udtagningen vender til venstre.